heard people say that too much of anything is no good for you, baby. Kærligste Maria Svens, van hartelijke feliciteert met de bryllup's. Her en kærlig hilsen fra Maria og Jacob. For cirka en lille års tid siden, der var Svend og Maria ude at sejle på den båd, der hed MAS C6. Og pludselig gik Svend ned på den der knæ og sagde, Marie, nu skal vi være os. Marie tænkte, endelig. Derfor dagen i dag har kirkeklokkerne sagt, at dinge donges. Det har været virkelig, virkelig skønt og dejligt, og derfor er de blevet gift. Derfor skal resten af dagen stå i party time og happiness, og det er bare rigtig dejligt. Vi dongen skal være der, siger vi. I skal have party og masser af den knutebrag til den lyse morgen. Det bliver så skønt. Vi glæder os rigtig meget til at følge jer frem til jeres sølvbryllups, hvor I kommer kørende i en rød Ferrari og en lille grå Opel rollator. Det bliver skønt for jer, og det bliver skønt for os. Vi glæder os rigtig meget til at se jer og være sammen med jer i den fremtides. Med de bedste ønsker om igen den forhærlige feliciteret med den bryllups. Den kærligste hilsner fra Maria og Jacobs.